i dag. Vi ved, hvad situationen er. Vi ved, at FN og de internationale hjælpeorganisationer siger, at 250.000 civile er presset sammen under elendige forhold og uden nogen form for beskyttelse lige bag fronten. Bare den sidste uge har kostet hundreder af døde, tusinder af sårede, rigtig mange uskyldige civile børn, kvinder. Jeg er kommet til jeres demonstration for at udtrykke min medfølelse og min solidaritet med dem, der lider. Jeg er kommet for at fordømme de hensynsløse bombardementer, der sker af civile og nu også af et sygehus. Men, kære venner, jeg er ikke kommet for at fordele skyld og ansvar for den konflikt, der har hærget Sri Lanka de sidste 27 år. Jeg taler ikke til jeres demonstration for hverken at afløfte den ene eller den anden part for deres medansvar. For den katastrofe. For det medansvar, de har for den katastrofe, der nu hærger på den nordøstlige del af Sri Lanka. Under borgerkrigen i Sri Lanka er der sket utilgivelige overgreb fra begge sider. Terror, mord på civile uskyldige, både fra LTTE og fra den sri lankanske regeringsside. Vores norske broderfolk havde i sin lange og stadige indsats for at stifte fred mellem singalesere og tamiler en mere konstruktiv tilgang, end den verden har haft på det sidste. Det var trist, at den norske indsats ikke lykkedes. Den mislykkedes, fordi de, der troede på en rent militær afgørelse, fik overhånd i regeringen i Colombo. Men den mislykkedes også, fordi hele verden accepterede dette og ovenikøbet stemplede LTTE som terroristorganisation. Den såkaldte krig mod terror, der udkæmpes i så mange forklædninger og på så mange fronter, bliver efter min opfattelse ensidig og hyklerisk og bidrager til at skabe eller forlænge konflikter, når man på den ene side stempler en oprørsbevægelse som terrorister, man ikke kan tale med, og på den anden side lader det gå upåtalt hen, at den stat, oprøret retter sig imod, terroriserer civilbefolkningen i det område, hvor kampene foregår. Jeg mener, at verden har svigtet dem, der lider i disse uger i Sri Lanka. Verden har svigtet ved sin mangel på opmærksomhed, mangel på interesse og mangel på medfølelse. Verdenssamfundet har et ansvar for at tale indtrængende, præcis, ja truende til begge parter for at få en øjeblikkelig våbenhvile, så internationale hjælpeorganisationerne kan nå ind og kan hjælpe de sultne, de lidende, de indespærrede civile. Jeg appellerer inderligt, og jeg håber inderligt, at den danske regering vil leve op til dette ansvar.